Tobias Slatsager, tusind tak, fordi du har lyst til at være med i det her interview. Selvfølgelig. Hvad hedder det? Nu er I så som bare begyndt at træne igen, og I har allerede spillet en træningskamp, og I skal spille mod Viborg om en måneds tid. Hvordan er det egentlig at være tilbage igen på træningsbanen? Jo, men som det altid er at komme tilbage til en opstart, nu er det min tredje her med Superligaen, så er det er hårdt at komme tilbage træningsmæssigt og fysisk og med de tests, der er, men samtidig er det lige så dejligt at se gutterne igen og også komme ud og træne og mærke bold. Og ligesom os andre, så har I været på en velfortjent juleferie, kan man måske sige. Hvad laver du egentlig sådan en juleferie? Hvad får du tid til at gå med? Og i år var vi i Dubai. Første gang, jeg var ude at rejse i december faktisk. Mig og min mor, min far og min lillesøster. Og så ellers bare gjort det, man nu ikke har vanvittigt meget tid til i hverdagen. Set venner, set familie, kæreste, alt det, man nu gør. Hvordan er det så at være tilbage igen på træningsbanen? Oh, det er skønt. Det er dejligt. Det var en lang juleferie i forhold til, hvad jeg var vant til, da jeg spillede på akademiet. Der var det kun de her 2-3 uger her, og nu er det næsten en hel måned. Så det har været lang tid, synes jeg. Men som sagt, så tror jeg også, det var godt for os alle sammen at få en pause. Og så er vi klar til at give den gas her nu. Hvad så er det fedeste ved at komme tilbage? Det er nok at se alle drengene. Det tror jeg, jeg har savnet mange af dem, og har det skideskægt med næsten dem alle sammen, for ikke at sige dem alle sammen. Så det er helt klart at se dem igen. Og du fyldte jo 18 år her i januar, så lykke med det først og fremmest. Tak skal du have. Hvordan er det at være fyldt 18? Det er skønt. Nu er jeg ikke så afhængig af mor og far længere, og har også fået leaset min egen bil og det hele, så det kører. Kan du mærke nogen forskel på at gå fra at være 17 til at komme ind i de voksnes rækker? Nej, det er ikke rigtigt. Nu bor jeg stadigvæk hjemme og så videre, så det har egentlig kun været det med, at jeg kan transportere mig selv, uden at mor eller far skal sidde ved siden af. Og der er jo allerede sket en masse ting, udover at du er fyldt 18 her i 2024. Sidste uge, der vandt du spiller årets fund i OB. Kan du ikke sætte lidt ord på, hvad det egentlig har betydet for dig at vinde de to priser? Jo, men kæmpestort egentlig til at starte med. Gik jeg ikke så vanvittigt meget op i det. Jeg havde selvfølgelig håbet på årets fund, i og med, at der ikke har været så mange unge spillere, der har spillet sådan kontinuerligt, ligesom jeg har. Men årets spiller havde jeg overhovedet ikke regnet med. Der er mange andre kandidater til den. Så helt vildt bedre over at have vundet den også, i og med, at det er tidligere spillere, der er med til at korte. Det gør det selvfølgelig endnu mere specielt, så helt vildt glad og stolt og bedre over at have vundet den. Ja, fordi hvad betyder den her anerkendelse, du har fået gennem de her priser i forhold til din fremadrettede motivation for at præstere både på og uden for banen? Jeg tror, at min motivation havde været lige så stor, uanset om jeg har vundet priserne eller ej, men det er selvfølgelig klart, at det er et kæmpe skulderklap. Nu når det ikke er gået så godt klub- og holdmæssigt, så er det selvfølgelig dejligt at have fået den anerkendelse, at folk alligevel mener, at jeg har gjort det godt i forhold til, hvordan det er gået for os som hold. Så klart et kæmpe skulderklap, men motivationen den er lige så stor, selvom jeg ikke havde vundet det, eller hvis jeg havde vundet. Og nu er du i går sådan kun fyldt 18 år, men du har allerede været på en lang fodboldrejse og er stadigvæk i gang. Hvornår begyndte du sådan for alvor at bekendtskab til fodboldspillet? Kan du huske det? Jeg tror, jeg var 4 år, da jeg startede med fodbold i Morud, hvor jeg stadigvæk bor, og hvor jeg kommer fra og har boet hele livet. Så det tror jeg må have været deromkring, hvor mig og nogle venner startede, da vi var helt små. Og hvad var det, der tiltrækte dig ved at spille fodbold, der gjorde du fortsat? Nå, men jeg tror egentlig stille, jeg blev forelsket i spillet, som man nu gør, når man er lille. Der prøver man en masse forskellige sportsgrene, og så er det egentlig fodbold, der hang mest ved, og så har jeg egentlig bare fortsat med det lige siden, og så ja, blev det egentlig til det. Og som du siger, så er du, hvor kommer du jo fra Morud af, at du kom til OB som U12-spiller på prøvespiller, og så U14, der er blevet fast tilknyttet. Hvad betyder Morud for dig, sådan både fodboldklubben og byen, som du har kaldt for Nordfyns Beverly Hills? Ja, det har du ret i. Det er godt opfanget. Men nej, det betyder helt vildt meget for mig. Både klubben Morud har jo givet mig alt, altså alt hvad jeg kunne drømme om, en tryg barndom og vokse op i et godt miljø også i selve byen og egentlig alt rundt omkring havde hvad en by nu skulle være, for jeg kunne vokse op og føle mig tryg og kunne udvikle mig både som menneske og som fodboldspiller, og som Morud har betydet helt vildt meget, og jeg er også super glad for stadig at bo der, et stille og roligt område, som passer mig helt perfekt. Hvad er det for nogle andre personer eller minder eller fodboldstævner eller et eller andet, der har formet dig som person? Er der noget, du husker tydeligst, eller ja? Det ved jeg ikke. Der har været mange ting, men jeg tror egentlig, at det, der har formet mig mest, er egentlig bare generelt træningen og den, der var i Morud dengang, ligesom at kunne gøre mig klar til at tage steppet videre. Det var også derfor, jeg ventede de år ekstra på at komme herind, fordi jeg følte ikke, at jeg var klar endnu, men det hjalp Morud mig virkelig meget med, og trænerne dernede, og virkelig godt miljø at skulle vokse op i og træne i, og også skolen, som jeg også færdiggjorde, i stedet for at rykke ind på sportsklasse.
Så på den måde er der ikke som sådan nogle forskellige ting, der har gjort mig klar, men bare byen og klubben, Morud IF og alt rundt omkring, der egentlig har formet mig. Hvad så med din familie? Nu bor du stadig hjemme. Hvor meget fylder de i forhold til det hele? Nå, helt vildt meget. Det er klart, de har støttet mig igennem det hele. Og jeg tror, at mor og far havde været ligeglade, om jeg så havde spillet fodbold eller havde spillet ishockey, eller hvad jeg nu havde gået til, så havde de støttet mig uanset hvad. Og min søster, som også ser næsten samtlige fodboldkamper, sidder og pivfryser ude på stadion. Så det er klart, de har betydet det helt vildt meget, og det gør de stadigvæk. Og nu har du et kendt, velkendt ansigt her på Stemmer for Årdagen, men også generelt i de fynske og danske medier. Hvad tænker du egentlig om, at du allerede fra sådan en ung alder er blevet kastet for løvene, hvis det ikke er mening? Ja, over det spørgsmål har jeg også fået mange gange, men jeg har egentlig taget det pænt, synes jeg, hvis man kan sige det på den måde. Jeg føler, at det er gået godt, og at det så er foregået i en lidt tidlig alder, det er jo, hvad det er. Så er jeg bedre rystet sammen til, når der igen kommer situationer som den, vi står i som klub lige nu, hvor jeg igen vil blive kastet for løverne måske en dag. Så på den måde føler jeg, at det er godt, at jeg egentlig er blevet kastet for løverne i en tidlig alder. Hvor tror du, den her modenhed kommer fra, hvis man kan se det på den måde? Jeg ved det ikke. Der er mange, der mener, jeg er godt opdraget, jo, så det må jeg nok hellere holde fast i. Ej ja, jeg er super godt opdraget hjemmefra. Og moden, det lærer man også. Nu kom jeg tidligt op i en tidlig alder her, og der skal man jo omgås med voksne mennesker hver dag. Så det, på den vej rundt, der modnes man lige så stille og roligt hen ad vejen. Er der nogle situationer eller nogle steder, hvor du sådan føler dig mindre sikker end for eksempel på en fodboldbane eller andre steder? Der er stadigvæk lidt ved store arrangementer, når der sidder tusindvis af voksne mennesker, og man skal stå og snakke foran dem. Der kan man godt ikke blive nervøs, men blive sådan lidt, tænke lidt mere over tingene, før man siger det, fordi at, som du også siger, så bliver jeg betragtet som moden, men jeg er stadigvæk kun 18 år, og der er også masser af ting, jeg skal lære, så man er lidt bange for nogle gange at sige noget, som kommer ud på en forkert måde. Og hvis vi så kigger lidt fremad for resten af sæsonen her, hvilken rolle tror du selv, og håber du på at kunne få lov til at spille i det kommende halvår? Jo, men en stor rolle, som jeg egentlig også føler, jeg har haft indtil videre. Nu skal vi heller ikke gøre det til mere end det er. Jeg er selvfølgelig en del af en anførgruppe, som er pænt stor her i klubben, og det er jeg helt vildt glad for lige nu. Nu er det spændende at se, hvad Søren han gør, men planen og forhåbningen er jo egentlig også bare at træne og spille så godt, at jeg bliver ved med at spille og bliver ved med at udvikle mig til træning og til kamp, som jeg føler, jeg gør hver dag. Og egentlig også udvikle mig ude for banen på den måde. Så forhåbningen er jo bare, og forventningen er, at jeg skal blive ved med at spille fast. Og nu er det jo en del af anførergruppen og sådan noget. Hvordan finder du balancen i forhold til, at du er en del af anførergruppen, og du så lige er fyldt 18? Fordi det er jo to sådan kontraster, kan man sige. Jeg føler ikke, det gør noget specielt ved mig. Jeg er den samme, uanset hvad, både på og ude for banen, uanset om jeg er i anførergruppen eller ej. Så på den måde betyder det ikke helt det store. At der så er titel på, at det hedder, at man er med i anførergruppen, det er jo, hvad det er jo. Det er jeg selvfølgelig glad og stolt over, men mere er der heller ikke i det. Nej, okay. Og nu ser vi dig jo træne rigtig meget, og der er også mange ude at spille kamp, men kan du ikke fortælle bare sådan kort, hvad laver du, når du ikke træner eller spiller fodbold? Hvad er det i dit sociale liv? Jo, det er rigtig godt. Nu har vi fået lidt længere dage hernede i klubben, så jeg er egentlig forholdsvis sent hjemme om eftermiddagen, der ved 3-4-5-tiden. Så ud over fodbold, der er ja, sammen med min familie, ser min søster, så tit jeg nu kan, og når vi begge to er hjemme på samme tid, og ellers passer det med, at jeg kan få set nogle venner. Det er lidt svært i hverdagen, men så i weekenderne, og så ser jeg også min kæreste et par gange eller tre om ugen. Mit program er egentlig godt fyldt op, og så ser jeg også nogle af drengene her. Vi er tit ud og drikke kaffe efter træning i byen, eller lave nogle andre spændende ting ud og blive klippet sammen. Så på den måde, der er min hverdag godt fyldt op. Og hvad er målet så for jer i den her sæson, sådan inde på banen? Om det er klart til at starte med, at vi skal undgå nedrykning. Selvfølgelig bliver det svært at kunne nå det top 6-spil, så lige nu der handler det om at komme så langt væk fra bunden som muligt, og så må vi så se, hvad vi kan nå efter det. Ja, til sidst skulle jeg godt tænke mig at høre dig om din situation. Ikke kortmæssigt, men sådan om 5-6 år. Altså, hvad er din store fodbolddrøm? Hvor håber du på at kunne spille, og hvad vil du gerne opnå som fodboldspiller? Og selvfølgelig, som alle andre fodboldspillere, tror jeg, vil man godt vinde så mange titler og så mange ting som overhovedet muligt, og kunne deltage i så mange store turneringer som overhovedet muligt. Men drømmen vil klart være at spille i Liverpool en dag. Jeg er stor Liverpool-fan, og det har været lang tid nu, og også at kunne spille i England på de største stadions i verden, og med de bedste fodboldspillere, det vil klart være en drøm.